kultur som damn, jeg tænder. Vi venter på, at bandet kommer. Bandet kommer snart. Det bliver pisse fedt. Når bandet kommer, kan vi øve til i aften. Band Battle 2014. Vi kommer til at vinde det her. Der er de. Hey! Oh, det er så homie. Det er godt at se dig. Og så kør ned sådan op og sådan. Kedelagtigt show. Nej, ja, sådan der og så sådan ja. Du lytter til. Du lytter til. Pelle. Værsgo, tillykke med det. Og der følger sådan en mulepose her med. Godt sager.